Så er jeg tilbage. Jeg havde lige en, der ikke ville sove. Min stream er startet. Ja. Kan du egentlig høre mine blæser? Kunne du det ikke over? Nej. Du har sat mig husk at tage bukser på, når du streamer. Ja, man kan ikke se mig jo. Nej, men jeg tænkte, man kan se, man kan se din ben. Nå, ja, ja, men jeg har sgu ikke lange ben, altså, jeg har ikke lange bukser på. Nej. Hvis du er inde på den, kan du så ikke lige prøve at skrive noget i chatten? Jo. Jeg skal bare se, om det går på OBS chatten, fordi jeg har ikke åbnet Twitch. Jeg skal bare se, om det kommer derind. Så jeg slipper for at åbne Twitch. Yes. Tak. Den kom med det samme, eller hvad? Ja. Og det er læst, er, så det var fint. Er det på OBS chatten? Ja. Den der dog der, der kommer ud? Ja. Ja, det er også den her bruger nu. Men normalt så når jeg har, når jeg har brugt tablet, så er det jo bare, så jeg bare åbnet Twitch, der kan jeg ikke åbne OBS. Nej. Så. Ja. Nu venter vi bare. Også her. Er det sådan, han kører det SRO i dag? Okay. Det var SRO Asia i formiddags. Han blev 5'er overall og 1'er i silver. Sådan er han. Selvfølgelig BMW. Jeg var også, det var også da jeg var lidt happy for min tid. Så fortalte han lige, at han kørte 39.4 i kval. Så blev jeg sådan lidt træt. Så var jeg lige pludselig ikke her hurtigt. Så jeg var bare, hvor jeg plejer. Det var det også i Mola. Ja. Og det var også i BMW. Jeg er med på, at det sikkert har været køligere temperaturer. Men 39.4, så hvis jeg kan køre, altså så er det lige før, at jeg skal køre 39 for at holde, hvor jeg normalt vil være, i forhold til go-setups. Hvor er ham der, den hurtige han? Hvem? Weiss. Han har ikke noget ind ad døren endnu, men han får vel lov til at join mid-session, ellers så, han laver garanteret luskeren, og så træner han. På deres server, og så og så joiner han om 10 minutter. Ja, lige præcis. Men nu har jeg det på stream, og jeg gemmer det. Og så sender jeg det til dem, hvis jeg nogensinde får brug for at lave samme trick, og jeg får en straf. Ja. Fordi teknisk set skal han starte bagerst, når han laver det nummer der, så må han ikke, man må ikke join under kval, og så han må først gøre den, når vi holder på grinden, og så starter han bærest. Der er ingen på nogle Nordic server, udover den i køber. Nå, okay. Men så er han nok ikke engang. Men jeg kan kun se, jeg kan kun se én ud af 45 derinde, og jeg har ingen friends derinde. Nej, der er et eller andet, der er gået noget kage på det der. Ja. Men så længe er det ikke kun af mig, det er altid noget. Skulle den gerne poppe op lige om det. Så. Du Suzuka split it. Skal vi ikke satse på det der? Ja. Jo. Åh, der er billedet af en regnby. Jeg er ikke til at have været. Men det er nat. Ja. Jeg er ikke så hurtig i nat. Det bliver fint.
Har vi som en oplevelse. Hvad er det, BMW? Fik du hans e-sport til at virke? Ja, med lidt ændringer, så synes jeg, det er bedre. Ja. Selvfølgelig. Selvfølgelig, ja. Kun 10 grader. Ja. Skal du lukke for nogle ducts? Så brug kval til at teste. Find dæktryk og så videre. Altså ja. Ikke i forhold til fuel, men så har du da i hvert fald noget at gå efter med dæktryk og bremser og sådan noget. Ja. Skal vi lige følge med en eller anden rundt? Gunner. Der er jo ikke bremsebalancen to klik tilbage. I bimmeren, det ved ikke, om du rykker den. Nej, jeg rykker den frem. Frem? Fordi jeg låser baghjulene i sving 1. Så okay. Jeg gik fra 53.0 til 53.3. Og det synes jeg hjalp, men det er muligt, det bare har været mig, der ikke kan finde ud af, der ikke kunne finde ud af at bremse ordentligt ned i den, men jeg holdt den på det hele løbet i går, fordi nu fik jeg det til at virke. Jeg låser, når jeg går ind i sving. Jeg vil gerne bremse senere, end jeg nok skal, og så låser den bare, når jeg drejer ind i, jeg ved ikke om det er sving 2 eller anden halvdel af sving 1. Ja. Den kører bare mærkeligt, når man går af gassen, så understyrer den, så går du på gassen, så begynder den at styre igen. Ja. Man lige være modig i nogle af svingene, fandt jeg ud af. Og så går tidligt på gassen, så skal den nok komme rundt. Ja. Hvis ikke du går på gassen, så kommer du ikke rundt. Nej, det var også det, jeg begyndte at finde ud af, at jeg godt kunne, altså, det kan den godt, men det er igen det der, man skal køre den på en lidt speciel måde. Man skal lige være modig, da. Ja, du skal, altså, du er nødt til at trailbreak utrolig meget i den, for at få den til at dreje. Ja. Det er det, der virker for mig, det er derfor, den kører så godt for mig. Ja. Fordi jeg har både tung højre fod og tung venstre fod. Du har bare tunge fødder. Ja, jeg har bare fede ankler. Du kan lade sætte de der 2 kilos ankeltræner, når ham omkring bedre. Kæft, den er fed, den bane om natten. Ja. Det der store Pariserhjul og det der, det ser fedt ud. Rigtig racerbaner kan bare noget. Ja. Test på Le Mans. Okay. Det var tiden, vi har, ikke det? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg så bare, at Michelle Gatting, hun havde lagt et billede op, hvor hun filmede... eller også var det hendes hold, der havde lagt op, filmede de tre Porsche, de har. Der holdt klar i bilen. Michelle Gatting, er hun blev en Porsche, og hun er ikke Ferrari? Nej, de skiftede. Okay. De kører Lamborghini, når de kører GT3, og så kører de Porsche, når de kører GTE. Åh ja, undskyld, Lamborghini, det var det, jeg mente. Ja, men de er nødt til at, de er nødt til at køre Porsche eller Ferrari. Du kan ikke køre Lamborghini og Ferrari. Det tror jeg, der er nogen i Ferrari, der synes jeg er lidt mærkeligt. Så, og efter det der BOP shit show sidste år, så tror jeg bare, de tænkte, ja, så er en Porsche i stedet for. Vi ser fuldstændig lige to bremsepunkter. Mm.
så dukkede han op. Midt i kval. Siger det bare. Det har du på kamera. Det var ikke hurtigt, herr Grun. Jeg anmelder ham til dommer, hvis jeg taber. Det får du ikke en skid ud af. Ja, det gør du ikke. Jeg kunne være så pisselig glad med det hele, mand. Jeg har ikke noget at køre for alligevel. Jeg håber bare, det bliver et løb ligesom på Donington. Jeg vil gerne vinde, men hvis jeg kan ligge inden for halvandet sekund for Weiss hele vejen igennem, så skal det nok blive sjovt, uanset hvad. Lige præcis. Ja, 10'er. Stærkt. Plus 10 grader er heller ikke det optimale i forhold til sommerstiden. Jo, og det er på fast bane stadig. Jeg har kørt den 0.5. Det er meget godt, der er jo... Jeg plejer at sige et halvt sekund, cirka. Fra fast til optimal. Så det er jo ikke så skidt. Nej. Jeg har så valgt en bil, der ikke har langt lys, fordi jeg lige havde glemt at tage vores eget livery. Får du ikke langt lys?
Det er fordi det er en sprintbil. De har ikke langt lys. Okay. Det vidste du ikke? Nope. Det er Valentino Rossi, jeg kører i den der 46 der. Ah. Han kører sgu også Endurance. Men ikke den her. Åh, for helvede, jeg må købe. En her, der hedder Dr. Klat. Ja. Der er en her, der hedder Dr. Klat. Ja, ja, det hørte jeg godt. Jeg skulle helt ned som 13. Kun lige smække en omgang ind, så de andre var hurtigere.
Ja, så. Kører de grus, så er det stadigvæk hurtigst. Det var ikke ment så håndeligt, men det var bare... Jesus. Er ikke en af Weiss' dårligste bander, den her inde? Tror jeg. Det siger han i hvert fald selv. Den eneste, han har tabt regulært på. Inden her. Åh. Oh. I hvert fald med mit eget, jeg skal ikke kun sidde og se stream, altså. Eller gå på banen. Sådan. Woo! Det så. Det var en god fight, man. Jeg vandt. Ah. Hvad så?
Poul med 2/10 ned til Weiss og Bakkerskov. Og yderligere 9/10 ned til nummer 4. Så den ligger da rimelig klar, hvem der bliver 1-2-3. Men der går noget galt. Ja, I skal bare lige fordele det. Weiss og Bakkerskov inden for 5/1000. Hold on. Weiss kører for at tage pitindkørsel. Hvad? Siger Weiss, han fortsætter. Han har fået fladet, men han skal lige se, om han kan nå pitindkørsel. Tror du, det er det? Det tror jeg. Fordi han har fået fladet. Hold kæft, mand. Ah, men jeg vil jo bare køre pit på den rigtige måde. Og han er stoppet. Eller snu nok. Han er stoppet nu. Men han var på vej ned mod de to sidste sving. Nå, jeg skal nå pis. Så jeg er tilbage om lidt. Ja. Ja, tilbage. Jeg kan ikke se en skid bremsepunkter. Jeg ved godt, det er små ting, ikke? Serveren er 1 ja. Grad varmere, end den har, end practice serveren har været. Every fucking time. Yep. Tænker jeg, at det bliver et stykke Weiss i sandkassen, nede i sving 1. For så tager jeg ikke starten. Ja. Thank you.
Stay single file. Enten var en flink undervejs, eller så var det en kom i start. Ja.
kan lægge 12'er. Jeg har lagt 11'er hele tiden. Jeg er ikke blevet overhalet. Det fatter jeg ikke. Serverproblemer. Og nu er jeg 10'er. Jeg er over halvdelen. Det kan være en bug, der er på nogle baner. Silverstone gør det også, mener jeg. Han kører der, så jeg var fri for at køre tæt på ham. Så jeg var fri for at blive nervøs. Faktisk. Hvad skal jeg? Nej. Uff, meget. Nej, han gik for bredt med den der nede på. Og jeg troede, du var af. Nej, han var af. Weiss? Ja. En fejl fra Weiss. Det er sjældent, hedder jeg. Jeg har allerede fået min første warning. Jeg har også lige fået en lige nu, når du siger det.
straks. Bedst at BMW. Stærkt. Tak. Det er jeg også. Tæller ikke. Gør det sgu da, når der ligger to lige bag mig. Nej. Jeg er allerede på 2 warnings. Det er pis godt. Jeg vil køre en test, det bliver jeg nødt til. For at få noget practice. Den eneste. Yep. Så, ja, tilbage om lidt. Yes. Thank you.
Shit. Plus 33 rating og plus 0,29 SR. Hvorfor ikke mere? Fordi den ikke tæller særlig meget i port. Og den er blevet mere, den er blevet mere skrab. Ja, jeg satte. Go incident point. Ja. Go track cut. Klat, mand. Nå. Backmarker går også, man har hat. Ja. Først er mange. Man lukker selvfølgelig bare de andre. SOF, ved du hvad det er? Hvad for noget? Strength of field. Okay. Det er væk. Det gennemsnittet er et omkring. Good gain, Lynn. Hvordan er den egentlig på dæk, Bimmer? Okay. Dræber bagdæk. Men den er bedre end en Audi eller Lambo på den show. Ja, der han har fået en DT. Ja. On stop and go. Ja, skal vi til at sige, vent 2 sekunder med at sige noget.
ja, rolig nu. Jo, jo. De andre, det er det samme, du ligger har trukket 2/10 på vejs på den her. Bare vejs han lige stille, kan mange bakker skulle gøre. Tror jeg ikke, fordi han taber os ud til. Ja, men jeg kan håbe, at bakker skulle rammer sin track coach på et eller andet tidspunkt, så han skal tage den over. Mm. Jeg skal. PlayStation, der havde 180 ind i bilen. Hold da. Jeg havde overset, der skilte. Mm. Det er bare at køre den rolig hjem, tror jeg. Ja, ja. Jeg ved, jeg har pacen til, hvordan Jonas han fanger mig, så det er ikke... Ja, du kan skrue op. Ja, ja. Cirka. Jeg fatter ikke, du kan tage de curbs der. De der pølser. Kan BMW. Jeg fandt også ud af det. Det kunne man heller ikke før i tiden. Det var ved et uheld, jeg fandt ud af det. Vi tager et natløb mere. Det er noget træning, jo. Men ved andre temperatur.
Derfor er jeg skønt at have langt lys på om natten nu. Kom igen.
for helvede. Ah, jeg har et halvt sekund deroppe, så mødte jeg trafik. Øv. Jeg har nu officielt taget Lukas Weiss med en omgang. Han holder et pit stadigvæk. Okay. Nej! Fuck yes, I can. Thank you.
the right. Car on the right. Clear on the right. Der er 27, fordi jeg smadrer mig to omgange. Ja, jeg er jo ikke engang, fordi jeg var så langt fra min egen deres tider. Der er så mange for jet herinde. Anden sidst. Tredje sidst.
eddermame heller ikke været heldig med jer, mand. Yellow flag in sector 3. Hallo. Backmarker, du snakker til. Nej, det er mig selv. også dem. Var ikke noget med, at de havde taget en snak med dem, hvordan man lige skulle gøre det egentlig? Jo. Det skulle da også på tid. Ej, det er lang tid. Det var bare sådan, køre smart. I stedet for at ligge og fokusere på sin egen kamp, så kig på ham, der kommer bagud, eller ham, lukke ham forbi og se om man kan følge med ham, og så komme op til sin kamp igen, og måske smule forbi. Så det var egentlig bare det, de havde sådan snakket med dem om. Ja. Jeg har bare ikke været så heldig i det her løb, synes jeg. Ja tak, 5 biler. De holdt i kø for at vente, så smutte jeg alene om græsset. Ingen track cuts, ingenting. Car on the left. Clear on the left. Så kval, eller? Er I løs? Ah, okay, fedt. Skal du passe på, at du ikke bliver anmeldt for leaving track and gaining an advantage? Åh, oh, ja, så går den nok. Det koster 3 dages ban. Gør det? Ja, det var det. Er det sådan, han fik det? Men altså, hvad vil så sige, når der holder biler på tværs, så er det måske meget normalt, at man lige vælger at smutte udenom. Ja da. Man er vel risiko. Så kører, når man står op med at gå efter efter et gap. Den er ikke helt enig i den der, jeg har hørt den før. Nope. Det er heller ikke, for det er som oftest dem, der ender med at lave et eller andet carnage. Ja. Fordi de sender den på en fuldstændig vanvittig vinkel. Fuck, hvad det her er god.
Altså, backmarker. Ja. Han røg grus ud af anden chikane, og så bliver han bare kørende i gruset. Du ved, så han får slet ikke fart på eller noget som helst, så kommer jeg flyvende. Ja. Og jeg har lige sådan tænkt, jeg kigger lige væk, en split sekund. Det skulle jeg ikke gøre. Jeg ramte væk. Lige pludselig var der bare en BMW lige foran. Jeg kørte 50 km i timen langsomt. Jeg går. Jeg lægger til at slå min kvaltid lige nu i løbet. Det var godt og skidt. Ja, men jeg kan ikke tæt med nogen, desværre. Nå nej, men det er jo det er godt, fordi det viser, at du finder fart. Det er jo, det er jo ikke hurtigt stadigvæk i forhold til de andre, kan man så sige. Det kommer. Den 202, jeg lægger til at køre lige nu.
Så har jeg sgu kommet i top 10. Jeg kan godt mærke, det er selve det at styre bilen, der undgår overstyring og understyring, ramme med Apex og sådan noget, det er det, jeg har svært at... Nej, det er at spille helt anderledes. Så meget har jeg jo ikke spillet her. Den nye. Det er rigtigt. Også derfor. Practice, practice, practice. Tænderne sammen. Ja. Så gør det, selvom det er fucking træls. Det synes jeg som også. Som konen siger, hvis nu jeg bare havde haft andet arbejde, ikke, så havde jeg jo nemmere at kunne sætte tid til ja. Det gamle arbejde. Ham bagved Lambrun, han er hurtigere end mig, helt klart. Men lige snart vi kommer på langsiden, så trækker jeg væk. Det er dejligt, ikke? Ej, det er skrækkeligt. Eller jo, altså. Men det var... Jeg ville så gerne da Lambrun, men det kan jeg bare ikke. Thank you.
Åh! Der blev jeg banket af. Jeg takker, Lukas. Hvad er sket der? Lige pludselig holdt du i bilen. Det er godt at bruge Christiane på ringen for Martin. For sort. Jeg er ikke sikker på, om jeg når over i lampen, hvis han bliver træer. Ja, det er jo igen det der i lamboen der, så bliver folk desperat, fordi du kan ikke gøre et skid. Ja, det er mega hurtigt, det er sådan en hot lap, eller hvad skal man sige. Ja, jo, selvfølgelig kan de gode jo det. Det var så meget, der lavede den køre fra. Nej, det kan jeg
What the fuck? It's going! Han kan vinke. Han har tid til at vinke ud til danskere i svinget. Munden, sammenbidt, et koncentreret stykke arbejde. En timing i absolut verdensklasse. En idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig, vi gør også. Kys til Bjarne, kys til Danmark. Det her, det er noget, der vinder ud. Så skal vi se tiden ned til det næste. De blev sat, de blev smadret alle. Alle. Louis, this is total. This was the most epic name I've ever seen around here. For helvede, mand. Hvad så nu? Ikke noget. Er du færdig? Yes. Streamer du stadig? Ja. Er du ikke, du var færdig? Jo. Ah, skal jeg lige have en til at blive med på stream? Ja da. Så skulle jeg også lige have min donut og drifting med. Det er fint. Høj, kæft, mand. Her er det varmt. Det kan jeg godt forstå. Jeg hopper lige over en anden kamp. Ja. Prøv at komme igen. Jamen, I ligger jo også tæt i starten jo. Altså, ja. Det, man slås om pladserne, og der er ikke rigtig plads i alle svingene, og man kan ikke køre sit eget løb og alt det der. Ja, det er det. Altså, jeg havde jo generelt en fin start, holdt min første plads, men jeg laver selv fejl, som der så gør, at jeg mister den. Green light, green light. Og
skal jeg nok bare tage den med ro næste gang, tænker jeg. Det var lidt ærgerligt. Altså, det er rart til gengæld lige at slutte af her med det her, fordi at sidste gang følte jeg også godt, den kunne have været der. Men der var bare uheldigt. Ja, du har generelt haft en rigtig god sæson, synes jeg. Ja. Ud fra hvad jeg kan huske, men nu fik du sat prikken over i. Ja. Det er stærkt. Tillykke med det. Tak. Og Henriksen, vi kommer jo lige til at spørge her til sidst. Hvor kommer den her fart fra sådan lige pludselig? Er det bare Imola og høje temperaturer, der er din sag? Nej, jeg føler egentlig også, at jeg havde farten sidste gang. Den har egentlig generelt været der hele sæsonen. Jeg tror bare, jeg har været uheldig. Været nogle uheld, som jeg selv har været blandet ind med, og så nogen foran mig, som jeg så ikke har kunnet gå. Så det har bare været held eller uheld, og så var den så heldig i dag. Jamen det skal jo også nogle gange til, at heldet det følger en. Det har du selvfølgelig fuld og så stændig ret i. Henriksen, som jeg lige ser det, så kommer aftens race jo ikke til at betyde sådan super meget for den samlede stilling for dit vedkommende, men alligevel til sidst positivt, eller hvordan ser du sæsonen som helhed? Ja, det er jo trods alt min første sæson, så at kunne slutte af min første sæson på at lige vinde de sidste løb, det synes jeg har en rar og ro fornemmelse til næste sæson. Så det er en god måde at slutte af på i hvert fald. Som meget vise ord, så dem tager vi alle sammen med os her på en onsdag aften. Med billedet af Henriksen bil her i billedet, så prøver jeg lige se, om jeg kan få min knipknapperne til at samarbejde lidt, fordi vi skal lige over og have fat i en anden. Aftens klassevinder, vi springer direkte videre til en debutant, sætter en fornuftig kval sammen og ender så med at rende med hele beduljen. Og her der taler vi naturligvis om Elias Bøjers. God aften, Elias, velkommen til. Mange tak. Og nu beklager jeg, jeg har også beklaget på stream, hvis jeg fuldstændig skam rider dit navn, så educate me, hvis jeg ikke er overhovedet ikke. Overhovedet ikke, det er faktisk meget fint. Perfekt, det er faktisk glad for, du siger. Det er godt. Elias, det skal ikke være nogen hemmelighed, at du sådan lidt på chat var lidt sådan usikker på tempo og så videre, men Lars og jeg er da ret overbevist om, at du må have holdt lidt tilbage. Jeg ved det, nu er ikke helt. I tempoet fejlede der ikke noget. Jo tak. Altså, jeg har jo kørt lidt med Morten i Public Lobbies. Det var der, vi faktisk mødte hinanden, og der skal være lyde en stor tak til både Morten og Rune og Søren for at byde mig varmt velkommen. For det var faktisk dem, som inviterede mig til aftens race. Det har været super fint. Ja, det var det bestemt. Og tak til dig, fordi du så tog op på den invitation og kørte med. Fortæl lidt om din erfaring med simracing, og måske racing generelt. Altså, jeg har jo kørt i noget tid, et års tid koncentreret, tænker jeg, og har været med i to leagues førhen, faktisk på Assetto Corsa, det gamle Assetto Corsa. Så har jeg primært kørt lidt for sjov her i ACC, ikke? Der kom lidt en omvæltning ved version 1.9, så jeg har ikke kørt længere. Det er mit første lange løb efter den nye opdatering, hvor vi ved, at der har været store ændringer, ikke? Men det er jo rart at kunne tilpasse sig, altså man ligger noget tid i det og lærer at tilpasse sig ændringerne. Dejligt. Lad os lige vende tilbage til ræset her. Der er lidt billeder til dem, som kigger med fra den første del af ræset. Ligger her i kamp med Grundtvig og Eirik Frederiksen. Men der ligesom, når du kommer forbi dem, Elias, så havde du meget mere overskud og lavet hurtigt afstand til dem. Var det de andre, der faldt af på den, eller lå du med overskud her i den her del af ræset? Jeg vil sige, det er lidt svært at sige, når jeg ikke kender folk bedre, end jeg gør. Jeg lagde dog mærke til, altså jeg har prøvet at holde lidt fokus på at bevare min dæk, så vidt jeg nu kunne. Jeg kørte op til Åby, og jeg kunne se, at han strugglede lidt på at holde bilen i balance, ikke?
Så det kunne også godt have været noget med dækslid for de andres vedkommende. Det skal jeg ikke sige, men vi har fulgt det godt ad, som du siger i starten, ikke? Jeg ved ikke, om jeg lagde faktisk ikke særlig meget mærke til mine laptider for at lære det, så jeg kørte bare. Så jeg vidste ikke, om jeg faktisk oppede mig på pace i slutningen. Det føler jeg ikke helt. Når man kigger og går i sladehanken og kigger, nej, så er det faktisk ret. Så er det ikke fordi, at pacen steg gevaldigt. Det var måske bare de andre, der faldt af. Men hey, den tager vi også med. Elias, stort tillykke med sejren i Pro Am i aften. Og tusind tak, fordi at du tog de andres opfordring op om at komme og køre med. Det sætter vi utrolig stor pris på. Og så er det fedt lige at krydse af med en sejr her i sæsonfinalen. Stort tillykke og stort tak. Mange tak for det. Tak til Elias Bøjas, og altså vinder af Pro-Am for i aften. Ja, fremragende entré. Hvad siger du? Ja, fremragende entré. Ja, jeg får pokker dig i den grad. Videre til aftens helt store vinder. Han var hurtigst hele aftenen igennem, fra vi startede kvalifikationen, til vi fik fladet det hele af for ikke så længe siden. God aften og velkommen til Dan Edvardsen, vinder i Pro-kategorien. Tak. Tak. Selv tak. Der var ikke så meget at sige til der. Det var leading from the front, som de siger på engelsk. Det er et ord på dagens race. Det er ligesom jeg kan lide det. Ja. Jo, men Imola er altid svær, så det var fedt at komme ud og komme i gang og få slået et lille hul. Og så kunne jeg sådan nogenlunde holde den derfra. Så det var dejligt. Ja, det var sådan, det så ud i hvert fald. Ja. Ja, det var stærkt gør. Jeg var også nødt til at tage den lidt med ro. Jeg fik 2 warnings efter 20 minutter, så var jeg nødt til at lige at bremse lidt mere. Men udover det, lavede du vel egentlig ikke en eneste fejl? Nej. Egentlig ikke. Jeg synes egentlig, jeg satte den meget godt. Folk var også flink, så det var skide godt. Ja, når du ramte backmarkers og sådan noget. Ja. Ja. Det er vigtigt. Så. Vi har billeder på her fra de første omgange, hvor ja, det var ikke trillinger, men i hvert fald i så fald 3 tveæggede tvillinger, eller hvad det hedder, trillinger. Yes. Der lå det meget tæt, og det var sådan lidt perlekæden, I fik sat i værk ret hurtigt. Var der ro på, eller tænkte du sådan lige, den her bliver måske lidt skarpere end... Nej, der er aldrig ro på. Jeg er ikke skide god til at blive presset, så helt ro på var der ikke, før jeg ligesom fik slået. Jeg tror, Weissen lavede en fejl, og det gav mig et lille hul, og så derfra der kunne jeg sådan tage den lidt mere, kigge lidt mindre i bakspejlet, lidt mere fremad i stedet for. Ja. Så... Det blev desværre ikke sådan til fuld plade på deltagelse i sæsonen, Dan, men 2 sejre, 2 andenpladser, og hvad bliver det den sidste? Det er lige med hukommelsen. Og en 4 eller en 5'er på Barcelona til at starte med. En 3'er har jeg noteret mig. Ah, ja, okay. En 3'er på Barcelona. Okay. Så der var jo det var ikke farten, der manglede. Det var desværre kun, kan man sige, tiden. Yeah. Men sæt lidt ord på sæsonen som helhed, som i hvert fald bringer dig op i top 4. Men det var dejligt i hvert fald at slutte af med endelig at vise, at Weiss, han er en lille smule menneskelig. Hvad end der er hardwarefejl eller ej for ham, så er han kan slås. Til sidst, det var dejligt. Det sætter vi alle sammen pris på, at så er der ikke nogen, der er usårlige der. Nej, lige præcis. Jamen ellers, jeg kan ikke... Donington var et sjovt løb, der lå vi helt tæt. Jeg kan ikke så godt huske den første halvdel. Jo, Indy, det var lidt ala det her løb, tror jeg nok for mig. Så vi har god kampe. God kørsel hele vejen igennem. Vi sætter i hvert fald pris på deltagelsen, og ikke mindst studiet i kontrol for fronten i dag, så stort tak for det. Selv tak. Og ikke mindst tillykke med sejren her på sæsonfinalen, Dan. Herligt. Dermed fik vi lige rundet vores 3 vindere. Så gad han her meget ikke snakke med mig. Så gider jeg bare heller ikke snakke med andre.